fanget. Du er den. Du er fanget. Tak. Må jeg være med her? Okay. Vi kan da løbe om kap. Er I klar? I fanger mig aldrig. Fanget. Fanget. Ja, du er fanget. Det er dig, der er det nu. Fanget. Du henter mig aldrig. Den var hurtigst. Du fanger mig aldrig. Oh.